Hej Emil, jeg skal bevise Arkimeds lov, og i det tilfælde så kigger vi på en kasse, som betyder overvendt. Og det må så betyde, at trykket, der kommer nedefra, og også presser kassen opad, må være mindre end trykket, som kommer opfra og presser kassen nedad. Så vi starter med at kigge på trykket, som presser kassen opad, som presser kassen nedad, som er det mindste tryk. Så det må så have, den har formen P1 af trykket af atmosfæren, plus densiteten af væsken gange højde 1 gange G. Yes. Og det er jo så den mindste af de to her. Så nu kigger vi så på den større, det større tryk, som kalder P2, og som har formen trykket af atmosfæren igen. Yes. Og det vi ved her, det er så, at når vi har noget med tryk at gøre, så må det også være noget med en kraft at gøre. Så det vi vil prøve på, det er, at vi vil udlede en kraft. Så vi ved, at kraften er afhængig af arealet, og formlen for at finde en kraft må derfor så være trykket gange arealet. Så vi starter med at skrive formlen op for den første kraft, vi har, og bogstavet for kraft er F for force. Og så har vi en større kraft her. Yes. Og da vi ved, at den her så kan vi finde den samlede opadrettede kraft, som presser vores kasse her opad. Og det vil vi så prøve på nu. Yep. Så det vi vil gøre nu, det er, at vi vil sætte formlen ind for henholdsvis P1 og P2 ind på P2 og P1 plads. Så det gør vi nu. Så gør vi igen P. Yes. Så det kan jeg areal her også. Yes, så det vi ved nu, det er, at vi vil forsøge at finde en masse, det er det, vi skal nå frem til. Så vi prøver at forkorte den her lidt yderligere. Så vi har derfor så, at den opadrettede kraft, og vi så når vi ganger det igen og reducerer det, så får vi derfor så, at det må være trykket af væsken gange G. Yes. Så det vi prøver nu, det er, at vi prøver at udlede den sidste del af vores formel her. Så vi ved, at en højde gange et areal, det må altså være rumfanget af vores kasse her. Så det vi prøver at finde ud af, det er masse. Men nu har vi samtidig også densiteten af vores væske. Og hvis vi ganger den med rumfanget, så får vi vores masse. Så vi får derfor så, at hvis vi går herover, så der får vi vores masse. Så får vi, at vores masse, det er lige og da vi har, da vi nu kender vores masse, så har vi kun G tilbage, som er tyngdekraftsakcelerationen. Og vi får derfor så, at den endelige formel for vores opadrettede kraft må derfor være, at F op er lige massen af væsken gange med tyngdekraftsakcelerationen.